Og så sammen, og velkommen til den her video her. I dag så sidder vi udenfor. Et måske lidt et unormalt sted at sidde. Også som en gamer som mig. Men nej, det er fordi jeg gerne vil lave en lidt mere seriøs video i dag. Som mange af jer nok ved. Men faktisk så tror jeg, det var fint at starte ud med at snakke lidt omkring en TikTok, jeg lavede forleden. Det var fordi i sidste weekend, så lavede jeg en TikTok. Eller jeg lavede en, hvad kan man kalde det, en duet på en TikTok. Fordi den fandt jeg sådan lidt, jeg ved ikke om jeg fandt den stødende, men jeg fandt den sådan lidt sjov. Fordi hvis man lige bytter rundt på kønnene eller rollerne og sådan der, i den situation, som var det jeg gjorde, så vil folk tage imod den meget anderledes. Lige det, her. Big booty bitch, I love booty bitches. Der er en eller anden tøser, der har lavet sådan en, hvor hun lipsynker til en eller anden sang, hvor der er, de synger Workout Ho. Og så står der sendt den til en svag dreng. Så tænker man nok sådan, okay, griner nok. Sjovt skrevet, man. Workout Ho. En svag dreng, han går bare træne jo. Så skriver jeg så sådan i min duet, fordi jeg sådan, okay, så kan man vel sige det samme om en pige. Så siger jeg sendt den til en overvægtig pige. Og det er lidt mere kontroversielt at sige, at en overvægtig pige skal bare begynde at træne en kan man sige undervægtig eller meget spinkel dreng. Jeg kender mange kammerater, som er spinkle. Jeg har også mange af mine viewers, noget der har det nederen med at være spinkle. Men der er det så åbenbart bare sådan socialt accepteret at så bare sådan lave lidt sjov med det. Frem for hvis man sidder og laver sjov med overvægtige piger. Jeg synes ikke selv man skal sidde og lave sjov med om man er overvægtig eller undervægtig eller whatever. Det er sådan set ligegyldigt, så længe man har ens eget helbred der i orden, så er der ikke noget at komme efter. Og hvis man er glad for sig selv, så er det ikke noget problem. Men den lavede jeg, og den tog folk sådan lidt, kan man sige, blandet imod, fordi folk kunne selvfølgelig godt se at det er fuldstændig dobbeltmoralsk, at man kan sidde og sige det der, men man bliver sur over det der. Og der var også nogen der sad og blev sur over min joke, men det var sådan lidt, okay, hvis du ikke er sur over hendes video, kan du ikke sidde og være sur over min. Fordi det er i teorien det samme, det er bare, at man har lige spydt op på kønnene og sådan, kan man sige, hvad der er socialt accepteret, og hvad der ikke er socialt accepteret. Og det er socialt accepteret, og så gør jeg lidt grin med drenge, der måske har det sådan, kan man sige, vægtmæssigt, sådan, selvfølgelig overvægt generelt, det er sådan meget kontroversielt. Men undervægt og sådan noget der hos drenge, altså sådan, hvis der er en eller anden svag dreng, så bare begynder at træne og sådan der. Men hvis man har det fint nok med at være lidt spinkel, eller have det sådan, altså, man har det fint med det, så er der ikke nogen, der skal komme og sige noget andet. Og jeg tænkte, det var sådan, det er et god udgangspunkt at tage i den her video her. Fordi det, jeg gerne vil snakke om, det er lidt omkring drenges mentale helbred. For jeg synes, det er et meget, kan man sige, tabubelagt emne, fordi man får altid bare at vide, at man bare skal nå sig sammen, og det ene og det andet, sådan, at drenge, de må have det nedtur, eller drenge, de må føle smerte, eller whatever. Det er ikke nice, eller det er ikke fedt. Så det tænker jeg, at den her video her har snakket lidt omkring, fordi at, det er ikke fordi, jeg skal sidde og komme selv til offer og sige, at jeg har det nederen, eller jeg har haft det nederen. Jeg havde det nederen engang, det har jeg ikke mere, jeg har det nice nu. Men jeg ved, at der mange af jer derude, som blandt andet skriver til mig, at I ikke har det godt med jer selv i forhold til sådan vægt og i forhold til træning og sådan noget der. Og der har så min træningsvideo og min motivation og sådan noget på Instagram og alt det der, det har hjulpet jer en del, og det er jeg mega meget glad for. Men jeg tænkte, at det var rigtigt, det kunne ikke være mere relevant, end det er nu. Corona er over os. Vi er i gang med second wave, som der var lidt forudset, den anden bølge af corona. Vi begyndte jo at lukke op for Danmark igen. Nu begynder vi at gå tilbage igen. Vi er jo max ses med 10 personer, og der er kommet regeringsanbefalinger. Så der vi er gået et ret meget stort skridt tilbage. Og man kan sige, at corona det kom på et tidspunkt, hvor vinteren var ved at være forbi, og vi havde sommer og lidt længere dage at se til. Så på den måde, kan man sige, på den mentale front, så var det ikke som sådan noget stort problem igen. Men nu er vi gået et skridt tilbage. Vi skal ses med færre mennesker igen. Det kan godt være en rigtig hård mavepuster for en del. Det er sådan en mavepuster for mig selv. Samtidig med, så bliver det også kortere dage, og det bliver mørkt hurtigere og sådan noget der, og vi får mindre D-vitamin og alt sådan noget. Så det kan være nogle rigtig svære dage at komme igennem, så derfor tænkte jeg, at det kunne simpelthen ikke være mere relevant, end det er nu, og så tage den her snak op. Jeg vil selvfølgelig gerne gøre mit for at hjælpe og gøre forskellige ting. For eksempel det der med at bare snakke omkring træning, eller vise træning på stream, og gøre det på Instagram og sådan noget der. Det hjælper rigtig mange mennesker, og jeg synes, det er nice, at jeg som en person kan hjælpe bare en mand, to mand, fem mand, ti mand. Altså bare det, jeg kan hjælpe andre mennesker, ved at jeg gør noget, som egentlig bare sådan er godt for mig selv, men også kan være godt for andre. Det synes jeg, det er fedt. Det er mærkeligt forklaret. Men altså, det vil jeg gerne gøre mit, og det vil jeg også gerne gøre ved den her video her, fordi jeg synes, det er nederen, at drenge, de sådan, kan man sige, at det er så tabubelagt, og så bare sådan have følelser som en mand. Fordi det har vi. Altså, det sagde jeg ikke også. Ej, men altså, det er sådan lidt, det er virkelig bare sådan lidt som om, at det er sådan, altså, no shit, kvinder, de har det også nederen, men generelt, så har vi bare alle kan have det nederen, og det er lidt mere det, jeg vil frem til, og det skal ikke være så tabubelagt med mænd. Så, hvad kan man gøre? Vi kommer ind i nogle mørke tider, runetider. Vi må ses med færre mennesker, det bliver kortere og mørkere dage. Det har en kæmpe påvirkning på ens mentale helbred. Jeg synes også, det er fedt, når der er sommer, der er sol og hele dagen lang, men når det er koldt og det er mørkt og sådan noget der, så kan det godt blive lidt træls, man bliver indlukket, man kommer til at være mere indenfor, man kommer ikke til at få lige så meget frisk luft. Der kommer til at være så mange ting, som gør, at man måske føler, at man får det nederen. Det er ikke unormalt, og det vil jeg også gerne sige med den video, det er ikke unormalt. Derfor vil lige komme med nogle tips også til, hvad I skal gøre, eller hvad I skal gøre, fordi hvis I står i den her situation her, det værste, man kan gøre, hvis man har det nederen omkring noget, det er jo ligesom, altså, hvis du har brækket dit ben, så er der ikke nogen grund til ikke at fortælle det til folk. Det bedste, man gør, det er at fortælle det til folk, fordi når først du fortæller det til folk, så kan du få hjælp, og det er ikke nødvendigvis psykologhjælp eller sådan noget der. Men bare det der med at snakke om det, det er en kæmpe hjælp i sig selv. Det der med at det er, at jeg har sådan sagt til mine venner, for eksempel, at de skal måske sådan, hvad skal ikke, skal du ikke med i fitness eller sådan noget, skal du ikke med ned og træne, det er måske ikke noget, de sådan selv har vil sige, men de har godt selv vil det, kan man sige, og de måske lige skal bruge det der skub der. Og så har jeg måske fået dem hjulpet med ned i fitness og træne og sådan noget der. Jeg har også haft mange med ned med min krop i mange år, indtil en af mine kammerater, Gorm, hvis I kender ham jo, han hiver jo fat i
mig tidligere sidste år, eller slutningen af sidste år, oktober eller sådan noget der. Fordi jeg ville egentlig gerne træne, og jeg havde lige også tid til at træne, men jeg kunne bare aldrig rigtig komme afsted, og jeg vidste ikke, hvad man gjorde. Men han tog fat i mig, og han hjalp mig i gang og sådan noget der, og nu kører det bare. Og så nogle gange så er det bare, at man bare lige hiver fat i folk og siger, hey, er du okay? Skal du have hjælp? Whatever. Det kan betyde rigtig meget. Så, og det er ikke nødvendigvis noget, folk de er så gode til, og det er heller ikke noget, måske jeg selv er så god til. Så noget, I skal gøre i hvert fald, det er altså bare at række ud. Fordi det er sjældent, at nogle folk de ikke gider at snakke med en omkring det, eller vil tale om det. Sådan noget der. Det kan godt være lidt svært at tale om, men lad os sige, snak med jeres forældre om det. Hvis I har det noget med at snakke med jeres forældre, snak med venner om det. Jeg har i hvert fald selv snakket med mine kammerater om det, og det har jeg det mega tryg med, og det har det mega nice med, men det er også fordi, jeg har en god vennegruppe. Hvis I heller ikke har det fedt med jeres venner, eller I ikke har så mange venner, jamen så er der også andre muligheder. Jeg har samarbejdet med Headspace tidligere. Det er ikke en reklame for Headspace, men jeg har samarbejdet med dem, og de har deres initiativ er rigtig godt, fordi de har sådan en hotline, man kan ringe til, hvis man gerne vil snakke omkring noget, og man gerne vil have nogle ting ud af sit hoved, eller nogle ting af brystet. Selvfølgelig ikke fysisk af brystet. Hvis du har nogle hår på dit bryst, kan du selvfølgelig bare vokse det. Ah, okay. Vi skal også holde den seriøs, ikke? Det er ikke så tit, at jeg søger video, men man skal også lige sådan tage det, ikke? Men det skal ikke, alt skal ikke være trist og sad og sådan noget der, men det er bare realiteten. Der kommer til at være nogle træls tider nu her. Så Headspace, det er en af dem. Dem kan jeg godt stå inden for, dem kan jeg anbefale. Giv dem et kald. De har en anonym linje, man kan ringe til. Børnetelefonen, de er også nice. Afhængig af ens alder og sådan noget. Jeg tror Headspace, det er sådan lidt mere rettet mod, kan man sige, folk på min alder eller måske lidt yngre og sådan noget der, hvor børnetelefon det er måske sådan lidt mere, kan man sige, i de helt unge klasser, hvor det altså, fordi altså det kan så barn kan det være rigtig svært at snakke om, men sådan på min alder, så synes jeg det er fint nok at snakke om. Det kan være sådan lidt grænseoverskridende, men det er egentlig noget sådan der er ret normalt at snakke om efterhånden. Men i hvert fald børnetelefon og Headspace, dem kan jeg godt anbefale. Der er selvfølgelig også link til deres hjemmeside nede i beskrivelsen. Hvis I ikke har det godt med at snakke med jeres forældre om det, snak med en kammerat. Hvis I ikke har det godt med at snakke med en kammerat om det, så ring til Headspace og børnetelefon, fordi altså I kid you not, der er så mange mennesker der gerne vil hjælpe, men også overskud til. Jeg er selv en person, der har meget overskud til at hjælpe. Jeg vil heller ikke sidde og lave reklame for min stream i this matter. Men altså, det kan være rigtig let. Jeg har fået videre mange, at min stream har hjulpet dem igennem deres hverdag. De har hjulpet dem igennem corona, de har hjulpet dem igennem det ene og det andet. Jeg sidder så mange timer om dagen og bare sidder og chiller og hygger og sådan noget der. Så hvis man har lyst, så er man velkommen til at join min stream, og så bare være derinde, og så bare slå hovedet fra, og så bare være med. Man kan sidde og chatte med mig, man kan sidde og chatte med andre folk. Vi har virkelig inden for det seneste år skabt et mega fedt community og fællesskab derinde. Så, og det er noget, jeg er rigtig glad for, noget jeg lægger rigtig meget tid i. Det er også derfor, min YouTube-kanal den er ikke nødvendigvis altså aktiv. Det er, fordi jeg bruger rigtig meget tid på min Twitch-kanal, fordi jeg føler bare, at jeg kan give så meget mere igen. Det er fint nok, at jeg kan uploade en 10-minutters video en til to gange om ugen på den her kanal her, men det er 20-minutters indhold, som kan gøre folk glade. Hvorimod stream, der kan jeg altså sidde og gøre folk glade i 5-6 timer om dagen, og så få deres tanker væk fra et eller andet. Det er noget, jeg går rigtig meget op i, og det er noget, jeg synes, der er fedt. Også bare noget, jeg synes, der er fedt at lave. Jeg ved ikke, om man eventuelt skulle starte en lille snak nede i kommentarfeltet. Har I det svært? Er der noget, I døjer med? Har I selv oplevet det her, at det begynder at blive sådan lidt sværere at tumle rundt med og sådan noget der? Der er også mange skoler, hvor det begynder sådan, at man bliver sendt hjem og sådan noget hjemmeundervisning. Altså det kan bare være en rigtig svær tid, og det skal man bare huske at italesætte, som jeg gør lige nu. Skriv ned i kommentarfeltet, guys, hvis I selvfølgelig har mod på det. Også bare lave en bruger, og så skriv anonym, whatever. Men skriv, hvordan I har det, så kan folk komme med input og forslag for den sags skyld. Noget, der i hvert fald har hjulpet rigtig meget for mig på mit mentale helbred, og det er bare det der med at tage sig sammen. Det lyder sådan rigtig, det gør man ikke bare lige, men altså virkelig bare sætte sig nogle mål. Sørg for at komme op om morgenen i god tid, fordi det er også bare, man bliver bare meget glad, hvis man kommer op i god tid. Hvis jeg sover til klokken 11, så har jeg det faktisk nede resten af dagen. Hvis jeg står op klokken 8, så har det frisk nok, så har det nice nok, fordi så ved jeg, at jeg ikke har været en dogen læs og sådan noget der. Men lige med at hive sig selv i ørerne lidt, det kan være rigtig godt. Det kan være svært, men det kan være rigtig godt. Eventuelt få en kammerat med til det. Løb en tur, træn. Det er selvfølgelig rigtig koldt, hvis man skal løbe og sådan noget der. Men bare få nogle motion og bevæge sig. Spis noget sund mad. Sund mad har så også rigtig meget at sige. Jeg kunne blive ved omkring det her i timevis, og det vil jeg nok også sidde og snakke om på min stream og sådan noget, når den her video bliver uploadet og bare sådan generelt. Jeg håber, I nåede videoen. Som sagt, skriv ned i kommentarfeltet, hvis der er noget, I har på hjerte. Så vil jeg hjertens gerne høre det om det, og jeg vil også gerne kunne hjælpe nogle af jer. Jeg kan ikke hjælpe jer alle sammen, men igen, det er børnetelefon og Headspace. Der er en masse andre, der kan hjælpe. Jeres kammerater, whatever, familie. Der er rigtig mange, der gerne vil hjælpe jer. Så ja. Det begynder at blive lidt koldt. Jeg sidder også i hoodie udenfor. Jeg har min jakke derovre, men jeg ved ikke lige, hvorfor jeg kan tage den på. Men ja. Jeg har også fået en ny kamera. Jeg håber, kvaliteten er nice. Så ja, guys. Jeg har ikke så meget mere at sige. Tag vi det så med den her video. Pas på jer selv. Ha' det godt. Husk at overholde alle regeringens anbefalinger i forhold til corona, så vidt muligt. Jeg ved godt, det kan være svært. Det er også svært for mig, men tænk nu på hinanden. Vi skal komme igennem det her sammen. Og selvfølgelig, det er en oplagt. Der kommer snart en ny PlayStation og sådan noget, der er en ny Xbox, så der er jo mulighed for at sidde og game en masse. Man skal tage det sure med det søde, ikke? Det er ikke kun dårlige ting. Så guys, tager vi det så med. Håber I nåede noget video, og I kan bruge den til noget. Og ses vi bare i min næste. Peace out.